Vi skal ud på en lille tur, hvor vi skal prøve at se, om vi kan køre lidt mere økonomisk end hvad vi plejer at gøre, lidt mere grønt. Nu er det 3. gang, vi kører, og den er blevet bedre hver gang. Så det må passe det, de har lært os på en eller anden måde. Ja, mit navn det er Niels Henrik Christiansen. Firmaet hedder VB Byggeindustri, og vi er primært en tømmervirksomhed, men laver hovedentrepriser. Altså, jeg synes, det er ret vigtigt. Altså, der er jo en ting, det er jo bilerne ude på landvejen, det er jo, at der er jo masse reklame på. Der er det vigtigt, at vi kører fornuftigt. Så føler vi jo altså også, at vi skal prøve at så flytte nogle ting rent miljømæssigt. Jeg hedder Søren Holten Jacobsen. Jeg er chefinstruktør på FDM Sjællandsringen. Det første og det vigtigste, det er faktisk, at man kører i det rigtige gear. Det er der rigtig mange, der gør forkert, og der er i virkeligheden 20% forskel på, om man kører et gear for højt eller lavt i forhold til, hvad man bør. Højst et par tusind omdrejninger, når man kører en dieselbil ud af lige landvej, og måske 5-2700 omdrejninger med benzinbiler. Det er tommelfingerreglen, når man ikke skal have flere omdrejninger. Altså, et godt tip, synes jeg, det er det der med lige at springe et gear over en gang imellem, hvis man kan komme til det, og sørge for at holde bilen trillende hele tiden, i stedet for at man stopper helt op hver gang. Det andet råd, det er, at man er forudseende i trafikken, at man kigger langt frem, så man får bilen trafikken til at glide, at man ikke sådan hele tiden stopper op og accelererer igen. Det er accelerationerne, der koster, og hvis man kan undgå dem, også frem mod rødt lys, så man ser det i god tid, får sluppet speederen i god tid. Hvis man slipper speederen, så bruger den faktisk ikke noget brændstof, hvis man undlader at træde koblingen ned. Og på automat giver det på samme måde. Hvis man får sluppet speederen i god tid, så bruger den ikke noget brændstof der. Så der er rigtig meget sparet ved forudseenhed ude i trafikken. Altså jeg synes, det er svært at tænke over, når man kører håndværkerkørsel med trailer og alt muligt læsset om bag i bilen, men jeg synes, når man kan, og man ikke har alt muligt læsset op i bilen, så er det da meget rart, at man bare gøre en lille smule ved det. Tredje, det er hastighed. Det betyder også rigtig meget, hvor hurtigt man kører. Jo hurtigere man kører, jo mere brændstof man bruger. Biler, de ligger typisk bedst omkring 80 km i timen, og derfor, når man kommer over 80, så begynder det at koste meget. Motorvej for eksempel, hvor vi må køre 110-130, så bruger den måske 20% ekstra ved at køre de 130. Nå, hvad siger du så? 7,8. 7,8, og det er? 28 minutter. Det sidste gode råd, det er dæktrykket. Det er rigtig vigtigt, at man kører med det rigtige dæktryk. Og det er der rigtig mange danskere, tror jeg, som overhovedet ikke spekulerer på. Men der er også brændstoføkonomi i det. Faktisk også driftomkostningerne, fordi man slider mindre på dækket, hvis der har det rigtige dæktryk. Så det er også vigtigt.